Hej YouTube. I dag, det er CocoFake, og ham jeg driver CocoFake med, der filmer sammen med en af vores venner, Pie from Mars. Det gider jeg ikke med mig. Og det gider han ikke have med. Og vi spiller Trackmania, som I kan se. Nu. Hvad er det blevet? Fransker her. Fransker. Fransker. Ja. Det er ikke fransker, der siger noget. Det er russere. Nej, de siger net. Jeg ved lige så lidt som ham. Måske lidt mindre. Hey Simon. Når jeg kommer ud på nogle pladser, så skal jeg lige hjem til mig, så se hvad jeg laver. Jeg drejer rundt. Du har vist mig det før. Det er mega fedt, at han kan lave donuts. Nej, Oliver, det var med snyd! Nej, Simon, kom her, stop. Jeg har set det. YouTube skal se det. Der er spurgt! Otto fører spurgten han til på. Nej, det er Oliver. Det er Oliver vandt der. Jeg prøver at lave det. Jeg har det ramt det også. Så kommer jeg bare væk. Nej, det støtter jeg synger. Det gør jeg også. Og det kommer til at blive rigtig god fart til... Oliver, du spiller også Trackmania alt for meget. Ja, det gør jeg. Du har intet du. Ej, så vinder du. Ja. Ja. Endelig Monika. Det er stadig ikke mig, der har kørt i kortest tid. Jeg smider også. Det skal du ikke gøre. Du skal bare starte forfra, fordi du gjorde det. Nej. Jo. Men ja. Ej, det er jo spurgt. Du har jo ikke en prøvebag. Altså, du har ikke en bane med en prøvebej. Du kan ikke have en prøvebej. Nej. Ja. Er det mig, eller kan jeg bare hervej? Ja, du... Sig mig, skal jeg spille Kører den Jersey rigtigt? sammen? Hvad? Skal jeg spille Jersey-banen? Jeg har taget alle dem, vi har lavet. Jeg havde de her baner her. Ja. Tour de France-banerne. Den her mig Simon brugte sådan 2 uger på at sidde og lave. Hele tiden. Det er meningen, at vi... Ja. Vi sad synes jeg bare sådan en weekend. Og det er overhovedet ikke sådan her, at banerne de er. Nej, ja, det kommer være psykiske baner lige knaldet i mig. Sådan her i virkeligheden. Altså, Aldiøs er meget stejlere end det her. Pas på i svinget. Hvem fanede tidligere i svinget? Ikke mig. Det er aldrig rigtigt. Og hver eneste gang man rører det grønne ud i kanten, så er der styrt. Grønne, du mener bare... Eller det der, man kan kigge igennem. Så jeg styrte ret mange gange. Og jeg også. Nå, jeg var den første til at komme i mål. Oliver, du må ikke snyde. Jeg vil stadig. Du skal ikke snyde, det er ikke godt. Hvad skal Simon lade være? Oliver, det er ikke sjovt med at snurre nu. Jo. Så kan det er godt. Nej, fordi Oliver, helt ærligt. Jeg prøver at gå snyde nu. Ej, lad nu være med at snyde, ikke sjovt. Okay, du må ikke snyde. Nej, ikke sjovt. Oliver? Jeg spiller ikke mere. Nej, nu har du allerede fået den bedste tid, din æb. Jeg var på tredje. Selvom jeg ligger på første pladsen. Nej, det gør jeg. Lige på panden. Med 8 sekunder bagud. Mig står der, at du ikke kan komme i mål endnu. Ja. Du kan komme i mål endnu med mig. Men det er fordi jeg kører nu. For at slå tiden. Og du slutter også der, Simon. Simon hos mig, tror jeg har den bedste tid. Du er heller ikke kommet nu. Du er først kommet i mål nu. Og du har den dårligste tid. Jeg prøver at lave donut. Nu prøver at lave donut. Ja. Du skal vel ikke være ligesom Ib. Nej, jeg må ikke sige hans navn. Nej.
Det starter med M, og det andet navn, vi også kalder ham, det er I. Det biber jeg ud. Ej, så styrter jeg. Starter helt op på toppen igen. Hvad er det for et navn? Du siger det. Hvad for et navn? En i vores klasse. Ej, han spiser faktisk ikke donuts. Så. Nå, og så du har også snit. Nej, jeg har ikke. Hvordan kan du så føre? Fører jeg sej? Nå, ja, hos mig gør du. Nej, jeg kan jo det bare komme den der kort her. Nå. Og det bliver nogle helt lidt. It's black and yellow, black and yellow, black and yellow. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Sig mig, det er meget farlig nedkørsel. Jeg elsker den her. Du er allerede der! Er du allerede... Hvilket bjerg er du på vej nu af? Første. Sig hvor jeg siger. Jeg startede over, fordi jeg støttede lige for et checkpoint. Og rød på banen. Eller også så kan jeg ikke snude. Jeg snude lige før, men jeg ej, snude du. Ja, men det her... Jeg er nede, hvis man snuder. Siger du? Jeg gør det jo ikke mere. Nej, men nu har du allerede fået den gode tid, som vi ikke kan slå. Ikke, Oliver? Nej, for jeg lægger 20 sekunder ud bag ved førstepladsen. Så det er et tidspunkt. Og det er fordi, jeg lægger 20 sekunder bagud for mig. Jeg slår slet ikke mine ikke, Oliver. Jeg er ud over banen. Det er ikke sjovt, når du slår. Ja, men det udlægger videoen, hvor jeg sidder og råber skæld mig ud. Jeg kan slå din tid. Se. Nice. Jeg slog din tid, selvom du snød. Hvad sker der for det? Så sker det, at jeg kørte meget langsomt i starten. Og væltede et par gange, men så var jeg heldig at lande igen. Sådan ordentligt. Jamen, nej, nu ligger jeg på sidste. Og jeg ligger på sidste, Simon. Ja, det er rigtigt nok. Jeg ligger på den sidste. Jeg ligger på sidste. Simon ligger på første. Jeg ligger på sidste. Og det var lige på første, Simon ligger på første. Vi kan bare se, lige om lidt så slutter det, nu slutter det snart. Og husk ikke snud. Hvad? Jeg kan ikke lide, når jeg snud. Jeg er blevet lige Simon. At jeg har hår. Nej, at du snuder. Jeg var til fødselsdag her i dag, ikke, Oliver? Ja. Så siger jeg, jeg har to boller. Jeg har fået 2 boller. Så siger min storsøster, nej, det var da også på tide, at du fik dem. Forstod du den også? Ja. Okay, men du skulle have sådan en aftale, så sådan, eller hvad? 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 Jeg hørte overhovedet ikke, hvad jeg sagde. Oliver? Ikke noget. Du skulle lave bare sådan en aftale. Oliver, du skal have sagt, jeg sagde, Oliver, så skulle du have sagt, jeg fik i første klasse. du snød. Nej, jeg får bare lige sidste pladsen. Du kan ikke nå at komme i mål. Jeg vinder. Hvordan er det mig? Jeg var nok på måde, men det var en overladet dårlig tid. Simon, nu kan du ikke reklamer for at snyde. Jeg snød, men så slog du min tid, og nu slog jeg din. Nu er snyde. Jeg kunne godt tænke mig at kunne komme op på toppen af den her bakke. Ja, jeg kommer sidste læsen. Nå, det er sådan, jeg klikker. Hvad? Du slog min kort med mega lidt. Jeg lavede donuts. Jeg lavede donuts, så stopper den. Hvorfor har du det der tegn? Hvorfor kan vi ikke have det? Hvad for et tegn? Det der tegn. Det ved jeg da ikke. Har du selv lavet din bil? Nej. Det er den vælger selv en bil. Jeg har bare ikke været ændret der endnu. Hvorfor har jeg altid det kedeligste bil? Du har det samme som Simon. Jeg tror, det er i hvert fald ikke. Jeg er Jess. Jeg hader det, Simon. Ja. Jeg havde den også, jeg tror. Snød. Det var mig, der skulle klikke OK. Snød. Det skulle jeg altså også. Det skulle jeg ikke. Snød.
Jeg fik bare sådan, jeg kom mega lang tid bag. Nej! Det var den eneste, jeg kørte galt. Jeg kører meget forsigtigt. Og så lige pludselig Jeg kører forsigtigt. Are you mad, bro? Og så jeg kører ikke forsigtigt, jeg kender banen, der smart har lavet den. Kommer jeg her. Så kører forsigtigt, jeg siger. Sidder du bare og kører baglæns? Nej. Det er slet ikke det, jeg gør. Det er ikke det, jeg gør. Hvis ikke jeg kører, så er det ikke baglæns. Det gør lige Så jeg til, at I kommer fra bjerget og skal køre ned igen. Hvorfor? Der er en råd. Nej, jeg failede! Jeg kører lige igennem dig. Jeg kan også se noget på hovedet. Nej, det er så forfra. No lifer. Ja. Hvem er også mest no lifer? Nej! Dig Simon, der er noget mest. Der er jeg uenig. Der er jeg uenig. Jeg er faktisk meget uenig der. Jeg var lige spurgt. Det var det 12 sekunder, når du kom igennem. Nej, jeg fandt nu. Jeg er så fucking dårlig til noget ind. En anden lige siger det som om det. Er det bare mig, eller er jeg den eneste, der kan klare den her bane? Nej, jeg kan også. Jeg tror heller ikke. Jeg er fucking dårlig til Så jeg sagde, er det bare mig, eller er jeg den eneste, der kan klare banen? Nå. Jeg vandt på den. Jeg er halvvejs op ad DS. Okay, yes. Ja, yes. Det er en af de stejligste bjerge, som I du verden. kan køre på. Men ikke. Er du snart ved fejlen? Nå. Jeg har kørt forbi fejlen. Nå, men Simon, det er sgu ikke et af de stejligste bjerge i verden. Tænk lige på de bjerge med lodret klipper. Det har jeg dyrs også. jeg var lige ved fejlen. Nå, men Jeg tror, jeg er på toppen. Nå, men ja, nu slutter videoen. Ja, vi Fordi den er blevet 17 minutter lang. vi render af her. YouTube. For at sige farvel, Otto. Nej! Farvel. Nej, men Det var Oliver, der sagde Ja. farvel der. Det var Goodbye Oliver fra, eller Pie from Mars. Vi ses på Copenhagen. Goodbye. 2 kokofaker og den ene Pie from Mars. Ja, Pie from Mars.